Vi er, jeg tror, på nuværende tidspunkt her lille juleaften, der er vi nok en 150 mennesker, der går rundt og arbejder her. Alle mulige forskellige steder. Altså, vi er nogle stykker, der forbereder alt det her i forvejen, og finder ud af, hvem der skal være scenograf, og hvem der skal tegne plakat, osv. osv. Og det bruger vi jo sådan set meget af sommeren på, allerede at gå og planlægge. Og så har jeg fri i en måneds tid fra min arbejdsplads, hvor jeg kun går og laver juleløses jul, og forbereder det mere alvorligt, og finder alle maskinerne frem, og får alting gjort rent, osv. osv. Lavet aftaler rundt omkring. Når det berømte julemarked på Christiania slutter, så er det os, der overtager hallen, og der går vi i gang med at lave det. Og det er jo den periode, der er de rigtig store arbejdsintensive opgaver, så det er der, vi har brug for folk. Det er ikke specielt den 24. december, lige før vi skal til at servere, fordi de folk har vi allerede fundet længe inden i løbet af de tre dage. Jeg har været med i en, tror jeg, 3-4 gange efterhånden, og sidste år var jeg godt nok ikke med, for der var jeg ude at rejse. Men ellers så jeg glæder mig til at komme tilbage i år igen. Det har været vildt sjovt at være med til at bygge op her. Folk er jo tit sådan lidt forbavset over, at man skal holde jul på Christiania, fordi de tror, det er et eller andet sådan forfærdeligt sted, men det passer jo ikke, og derfor så, så forklarer jeg dem, hvad vi går og laver herude, og hvad der er en masse dejlige mennesker, der kommer ud og fejrer jul her. Og jeg synes jo, det er et privilegium at få lov at være med til at bygge det op, og vi har det rigtig hyggeligt her med at gå og anrette det og få tingene til at være klappet og klar til den 24. Risengrødsgryden står der, kartoffelgryden står der, skraldeholdet kommer om en times tid eller sådan noget og skralder. Det er jo Christianias skraldemænd, der skralder kartofler. Det er skidt godt. Ja, det er. Og det gør de rigtig godt. Ja, fanden, det kommer godt. Juleløs, det er mange forskellige ting. Det er selvfølgelig nogle folk, der ikke har økonomi til at klare det selv. Men det er jo også folk, der har økonomien, men som måske ikke har noget fællesskab med nogen andre, og er ensomme, eller nyskilte, eller hvad ved jeg, og som ikke lige ved, hvor de skal gå hen, så er de velkommen i den grå hel. Vi gjorde det en gang, og så hed det så, at skraldeholdet skraldede kartofler. Det har det gjort. Jeg har været i maskinen i 17 år, og jeg har skraldet kartofler i 17 år. På grund af, at skraldeholdet skraldede kartofler. Igen med skraldeholdet. Og vi fik den der maskine. Og så havde vi en stor rundkreds og skrællede kartoffel. Nu har vi fået en maskine. Er der nyrenoveret? Og så faldt motoren af. Så vi er tilbage til halv hånd og halv maskine. Og, ja. Og egentlig så tager vi også lidt pis på, fordi der bliver udført så meget frivilligt arbejde hernede. Og vi har det jo bare, altså vi kommer ned og drikker skide fulde skralder kartofler. Og så har vi, pusser vi vores glorie, og det var det. Ikke? Men der er så mange mennesker hernede, der knokler i dagevis. Ikke? Uden at drikke, og uden at, ja, disk. Ja. Og det er dem, der... Det foregik jo faktisk i Københavns Kommunes regi i gamle dage. Først i Ophelopalæet i en lang årrække, og derefter på selve rådhuset. Og på et tidspunkt dengang der i begyndelsen af 70'erne, beslutter Københavns Kommune sig for, at det er der ikke behov for mere. Og der var det, vi på Christiania sagde, at det er fint, vi synes, der er behov for det, så laver vi det i stedet for. Og det har vi faktisk gjort siden. Og det er altså 1.500 portioner mad, vi snakker om, og den grå hal er fyldt med mennesker. Så der er behov for det.
Okay, det gør jeg så. Jeg tænkte bare, at vi havde den standby. Vi kan altid hente den derovre, hvis det er. Vi kan altid hente den derovre. Ja. Vi søger forskellige fonde om penge. Og selvfølgelig søger vi også Københavns Kommune. Og så får vi donationer fra forskellige firmaer, som forærer os kartofler og brød osv. Og så videre, og så videre. Men jeg kan da godt bare for sjov lige fortælle, at dronning Margrethe støtter os. Vi får at vide, at de fonde, hun bestyrer, kan man ikke lige bruge til sådan noget som det her. Så hun giver os 5.000 af sin egen lomme i stedet for. Og det er jo lidt morsomt og rigtig pænt derinde. Det viser jo i hvert fald, at hun følger lidt med i, hvad der foregår i den her verden, når hun gør sådan noget. Det er en fornuftig mand. Jeg starter allerede i oktober og søger nogle fonde. Og så begynder jeg også allerede at bestille alle varerne her i løbet af december. Ikke? Altså jeg ringer og laver aftaler med alle mulige om, vi skal have meget. Det er jo 170 kilo flæsk, eller hvad hedder sådan noget, kamsteg, flæskesteg, og 90 kilo oksesteg. Og vegetaren, han laver omkring 350-400 vegetarretter. Alt er økologisk, jo. Alle råvarerne er økologiske. Første juledag på DR2. Og hvor skal du høre det? At det, du spiser, det er afgørende. Se sidste afsnit af Fedt, Fugt og Fiskestegn. Første juledag kl. 22 på DR2. Der bliver købt for 10-11.000 kroner af marcipan og luka og pynteting, som to grupper herude på Christiania så laver. Det ene, det er fabrikken, der laver den ene halvdel, og den anden halvdel, det er nogle piger, der laver det. Så vi har masser af mad her i løbet af aftenen, og bæren Trianon, han giver 1.000 honninghjerter og 1.000 juleboller og meget mere. Alt, hvad han har i overskud af pebernødder og sådan noget. Så der er rigeligt med mad også det, til dem, der kommer sent. Vi prøver på at lave en god stemning, så folk hygger sig her, ikke? Og så sørger vi for, at de får noget ordentligt at spise. Og det er både morgenmad og frokost og aftensmad. Så der er catering-kokke på alle de tre dage, vi går inden for at bygge op. At det er sådan, at vi starter den 21. der bliver der lavet mad til 20-30 stykker. Ikke? I går der blev lavet mad til 80, og her den 23. der bliver lavet mad til 120. Det er det, vi regner med, der er, som går og er med til at bygge det her op. Ikke? Altså at være herude juleaften, der giver julen en mening. Og jeg kan se, at der kommer rigtig mange herude, som er glade for at kunne med til at dele de her fællesskab, der her. Det hedder juleløses jul, fordi vi betragter det som for en jul for dem, der ikke har mulighed for selv at finde ud af at holde jul, eller ikke gider være sammen med andre, eller står i en eller anden situation, hvor der er nogle ting, der er kikset. Så man kan sige, at der er ikke nogen bestemt, det er mange forskellige, det er både velfungerende og ikke fungerende personer. Ikke? Men det er ikke, der er mange, der har den opfattelse, at det er christianitter, der kommer. Der er nogle enkelte måske, men næsten ikke. De kommer senere, når først festen går i gang eftermiddag. Vi starter jo klokken 5. Der bliver dørene åbnet, og klokken 6 præcis er der mad. Og så ved halv ni-tiden, der kommer den lokale præst, Selma hedder hun, denne her gang. Og læser juleevangeliet og synger nogle julesange. Og bagefter i løbet af aften kommer der så noget underholdning. Og så lukker vi dørene klokken 2. Så der er underholdning frem til 2. Ja, det var det. Så kom i gang. Du tror da ikke, du skal bare være filmstaren. Det startede faktisk med, at der var en dreng for 15 år siden, som gik rundt kl. 11 om aftenen
og spurgte, vil du have noget mad? Nej. Vil du have noget slik? Nej. Og han var bare ikke glad, siger, hvor er din mor hen? Hun sidder derovre fuld. Og så var jeg henne og skældte moren ud, og jeg blev simpelthen så skuffet. Jeg ved, at der er rigtig mange børn, der har en dårlig juleaften, fordi mor og far drikker. Eller de kan ikke leve op til forventningerne. Og da jeg havde snakket med ham, så besluttede jeg mig for, at der skulle være et hjørne til børnene. Og så klampede vi et hus sammen året efter. Og børnene væltede ud af det og alt muligt, små børn. Og så byggede det lidt bedre og lidt bedre, så er det bare blevet til det, der er i dag. Så det foregår på den måde, at børnene kommer klokken 5 med deres forældre, så hiver vi dem ned og har reserveret rundt om børnehjørnet til forældrene. Og så sørger vi for, at børnene får noget at spise, og så får de en gave under træet. Og så ved man jo aldrig, om julemanden kommer med en gave mere, om det gør han nok. Så det er sådan set det, der sker. Der er et puderum, hvor de har rutsjebaner og rutsjer nedad og leger og slås. Og så er der et hyggerum, hvor de kan klippe og klister. Der kommer en del børn, som kommer hvert år. Og nogle af forældrene siger, ej, hvis vi ikke har haft jer, så har mit barn ikke fået jul. Andre kommer og har været fuldstændig fortabte hele december. Alle børn snakker om, og juleaften skal de ned til morfar. Og jeg kan godt forestille mig, hvordan det må være at være 6-7 år, og så jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Og så snakker de forældrene om en grå hal, hvor man måske har været, man ved bare, at det er stort. Så vi har faktisk nogle børn, der kommer her temmelig angste eller sådan nervøse. Og så går der 5 minutter ind i centrifugen, så har de en fantastisk jul. Jeg skal jo samle 30 gaver, og der er to af dem, en lille og en stor. Og det hele skal passe sammen, og nogen er 5, og nogen er 7, og nogen er 12, og nogen er 15. Og det kan jo ikke være, når du giver en 12-årig en gave til en, der til en 5-årig. Så det er ikke så nemt. Vi skal have til alle hjerterne, og der skal 6 i gruppe, 6 i gruppe her, ja. Og så skal de bare op og koppes. Vil du have en større? Ja, måske 2 paller mere, ikke? Og så de er jo der. Ja, men ja. Det bliver benene, ikke? Tror du ikke det? Når lyset kommer på og sprøjter ud og... Du har bare en forkert belysning på den. Det er det værste af det. Hvad mener du? Du har fået mere ud af kuglen, hvis du har... Mere hævet den? Nej, hvis du har lyset derovre, herfra, og kastet over på kuglen der. Og derovre? Ja. Ja, men det... Gadelammer det. Ja. Ifølge Søren, så er den skrottet. Jamen, det er fint, fordi jeg har placeret lyskæde hele vejen ned og ud igennem Prinsessegade. Hvis det kan komme helt ud og køre lidt ned ad Prinsessegade, så er det det. Ja. Folk gør det, ja. Og det er der folk på? Ja, jeg har hold på 4, der kører den. Gå op og spørg. Der er jo åbent, og der er ikke andet for at prøve at spørge. Det er bare en tur i solskin og så tilbage igen. Han står til venstre i sort trøje og kigger op på hjertet der. Okay. Der kigger han på dig. Har han tænkt det der? Ja. Jeg lider aldrig af søvnløshed, vel? Nej. Jeg kunne fandme ikke falde i søvn igen. Så det endte med, at jeg stod op. Ja, så var jeg hernede, hvad var den, klokken 7 i morges eller sådan noget? Ja, men den er hel. Jeg har... Har du noget, der er taget hul på? Ja, jeg har noget, der er til overs, der sidder bag scenen. Hvis du på en eller anden måde kravler op, cutter og festner, får en til det. Ja, de røde stoffer. Ja, jeg har ikke tid til. Nu skal vi altså bare lige snart se at komme i gang med at dække de der borde. Ja. Og fordi han har lovet og lige sætte det i gang klokken 2, ja. Så da de lyskæder, de var væk her, da jeg kom. Åh, nej. Du fik en levering af dem i morges? Ja. Ja, okay. Ja, han kom helt fra Næstved, du. Ja, det var Nå, videre. Jeg er bange for, at han ikke hjemmefra har tegnet en bordplan. Han har ikke tegnet en bordplan. Han har ikke tegnet så meget som streg. Så. Men det korte og det lange er, at der skal jo være... Der skal være en åbning hele vejen ned her, okay. Som er lige så bred som den dør. Altså for brændhuset? Ja, og det er en flugtvej ned mod scenen, og det skal der også være derovre fra. Smutter det af? Det smutter af. Altså, vi er allerede oppe i toppen og ved nummer 2 og rette hjørne. Giv mig 2 minutter, så har jeg svar. Har I fået bordafstandspæne?
Nå, okay. Ja, men det skal altså gå hurtigere. Skal jeg selv gå der? Nej, jeg er på vej. Godt. Ja. Det er ligesom, den ikke varmer ned i bunden, men når man kigger ind til varmehæmmet, så er der altså varme på. Prøv at stikke armen ind. Ned i bunden, den. Nej. Blæseren kører ikke. Så er det nemmere. Du skal fordele 200 meter. Det er ligesom næsten i sidste øjeblik, synes jeg. Men der er trods alt 3 timer endnu. Ja, det er mig. Det er dig, Stoder. Fordi at, du kan se, jeg har haft lidt. Jeg synes, det lyder meget mærkeligt, men jeg kan kun måle en fase derovre. Jeg har også været hjemme og filmet det.
I er fede. Velkommen.